25-7, det er hvad man får, hvis man tager sin tid. Kan det vare længe, jeg nægter at tro, hvad hun sagde i går, før hun tog sit tøj og alle mine penge. Hvorfor gå i seng, hvorfor sove nu? Jeg kan en lille leg, lad os brænde byen af. Hvorfor gjorde I det? Fordi vi kunne. Hvorfor sige nej, der kommer nok en dag. Elsker med hinanden på måfå. Kys dig selv i spejlet, hvis du tør. Måske du kender svaret, før du spørger. Måske du kender svaret. Ja, 25-7, det er hvad man får. Fra en femte sal kan du falde meget længe. Vi mødes på den sønderskudte banegård. Husk dit pas og alle mine penge. Alle mine penge. Bare tag en hurtig til, så.